rugbrødsbagning, lektion 1. Nu har jeg lige taget surdejen inden for køleskabet, som var i en lille kruk. Drysset over med salt. Den ligger hernede under en dynge rugmel, som jeg lige spæder det op med. Så hælder jeg noget lunken vand oveni, og så skal det stå et halvt til et helt døgn med film henover. Og så bliver det sådan en dejlig boblende. Hvor meget rugmel i forhold til surdej og vand? Det kommer så ikke så nøje. Det vigtige er, at man venter med at gå videre, indtil at den er begyndt at boble, den fordej, man så laver. Når den er det, så tager man en ny klat surdej fra i en kruk, som er ren, skoldet, ind i køleskabet. Man drysser lige lidt salt henover først, så holder bakterierne så også nemmere væk. Og den surdej, den kan så stå og passe sig selv i køleskabet i cirka 14 dage. Hvis der går længere tid, inden man vil lave rugbrød igen, så kan man lige hælde lidt ekstra mel og vand ved. Rugmel og lunken vand. Og røre det op med det. Så har den lidt at leve af et stykke tid længere. Samtidig med, at jeg laver den her fordej, så sætter jeg også lige nogle kerner i blød. Det sikrer, at de kerner de bliver ordentligt blødt op for at suge en masse væske, inden at man bager rugbrødet. Og ellers så risikerer man, at det bliver sådan nogle hårde, nogle man knækker tænderne på, når man spiser. Jeg blander bare lidt forskelligt, og jeg tager det altså fuldstændig på sluk, men jeg kan godt sende en opskrift, hvor der er sådan lidt mere nøjagtige mængder. Og så står det bare indtil, at fordejen er klar. Der skal godt med vand i, fordi det suger en hel masse i det her. Man kan også putte lidt havregryn i, det bliver faktisk ret godt. Det giver sådan lidt svampet brød. Hvis nu man har glemt at sætte kerner i blød, samtidig med at man laver fordejen, så kan man snyde, når man skal lave den endelige dej, ved at hælde kogende vand over kernerne, og så lade dem stå og suge indtil at det køler så meget af, så det har sådan en fingertemperatur, og ikke ødelægger surdejen. Hvis man husker det, så er det her nemmere. Jeg skal til at koge vand. Gør der så vand i det der nu? Ja. Så lige nu den. Det her er bare den kruk surdejen var i. Man kan godt vælge at tage helt koldt vand til at putte i fordejen. Så går der ret lang tid, inden den kommer i gang, så det smarteste det er at tage sådan noget lidt lunkent vand. Stadigvæk ikke så varmt, som man skolder surdejen. Konsistensen på den her fordej, den er ikke så vigtig som konsistensen på den endelige dej. Men hvis den er meget sådan fast i det, så går der længere tid, før der kommer gang i bobleriet. Det er i hvert fald min erfaring. Sådan her cirka. Det passer meget godt. Det skal ikke noget, hvis den er lidt blødere. Det er heller ikke så vigtigt, hvor stor en klump surdej man har. Hvis det er en lille klump surdej, så kan man bare lade den stå lidt længere. Den skal nok ende med at få opformeret sig til hele den her fordej, man har lavet. Så. Et halvt til et helt døgn. Og derefter så skal kernerne i, og lidt mere vand, og noget mere rugmel, og en lille smule fint sigtet mel, for eksempel bare helt almindelig hvidemel, for at få det hele til at hænge sammen. Så putter jeg også lidt malt i, altså sådan noget maltkorn, som jeg kværner i en kaffekværn, men det behøver man ikke. Så
putter jeg salt i, og så putter jeg honning i. Det er det eneste. Hvis nu ikke man har sådan noget malt, man gerne vil have maltsmag, så kan man putte maltsirup i stedet for honning. Eller man kan putte en maltøl i, for eksempel. Eller man kan købe sådan noget maltkaffe. Sådan noget kaffeerstatning. Det har de i helsekostbutikker, så kan man bruge det i stedet for. Man kan også bare bruge en kop rigtig stærk kaffe. Det giver lidt den samme effekt. Både lidt mørk farve og lidt sådan brændt bitterhed som malt. Men det der er godt ved malt også, det er, at det er med til at fremme hævningen. Så det er fordi, der er nogle enzymer i eller et eller andet.